Jeg vil i den her video snakke om den nære astronomi, og i den forbindelse vil jeg selvfølgelig fokusere rigtig meget på vores solsystem, fordi det ligger os nært, og derfor ligesom er den nære astronomi. Og man kan sige, at vores solsystem selvfølgelig består af solen, og de himmellegemer, som solen ligesom binder via sin gravitation, og så rundt om solen kredser en række objekter i en flad ellipse. Men altså, hvis man ser bort fra solen, så er de eneste sådan virkelig tunge objekter at finde i solsystemet, det er ligesom de 8 planeter, der er i solsystemet. Når man snakker om de 8 planeter, så skelner man mellem de indre planeter og de ydre planeter. De indre planeter, de dækker over Merkur, Venus, Jorden og Mars, og de bliver kaldt for indre planeter, som jeg sagde før, men de bliver også kaldt for klippeplaneter, i det de består af en fast overflade, og den her faste overflade består primært af bjergarter, og derimod kalder man de ydre planeter, som er Jupiter, Saturn og Uranus, Neptun, dem kalder man for gasplaneter, i det de ikke har en fast overflade, eller de ikke behøver en fast overflade, og de består af helium, vand og brint, og de består af de her 3 stoffer i alle mulige tilstande. Men hvis vi tager udgangspunkt i Jorden, som er den planet, vi bor på, så kan man sige, at Jorden roterer om solen, og det tager Jorden 365 dage at komme rundt om solen. Og imens at Jorden roterer om solen, så skal man forestille sig, at Jorden også roterer om sin egen akse, så det ser, altså Jorden, mens den roterer om solen, roterer den også om sin egen akse. Og hvis man skal snakke om et centrum på Jorden, så siger man, at ekvator er Jordens centrum, i det ekvator adskiller den nordlige og sydlige halvkugle. Så man kan sige, at ekvator er Jordens centrum. Og det er ligesom om, at hvis man forestiller sig en bold, så vil ekvator være midt på bolden. Nu har jeg ikke en bold her, men ekvator vil være midt på bolden. Og det betyder så, at omkredsen ved ekvator, altså midt på bolden, vil være større end andre steder i jorden og på bolden. Så derfor er ekvator det sted, at jorden er så ligesom omkredsen på jorden er størst ved ekvator. Og det anslås, at omkredsen ved ekvator er 40.000 km. Og vi ved også, at det tager jorden 24 timer at rotere om sin egen akse. Så ved at dividere 40.000 med 24, så kan man finde frem til, at jordens rotationshastighed er 1.667 km i timen. Altså hvis vi ligesom vender tilbage til det med bolden, så kan vi sige, at jo længere vi kommer fra boldens centrum, så vil omkredsen, den vil ligesom indkredse, og ved boldens ender, så vil omkredsen være 0. Og så vi kan ligesom overføre det her bold eksempel til vores jord, fordi at jo længere op vi kommer, vi tættere på polerne, så vil, altså når vi er ved polerne, så vil omkredsen være 0, hvilket så betyder, at rotationshastigheden også vil være 0. Og så jordens rotationshastighed er altså størst ved ekvator, i det der er en større omkreds rundt om ekvator, som jorden ligesom skal komme rundt om. Og ved polen, som jeg sagde før, så vil omkredsen være, eller rotationshastigheden være 0, fordi omkredsen også er 0. Og når man snakker om vores solsystem, så er det også vigtigt at snakke om asteroider, der er klumper af metal og sten. Og de fleste asteroider i vores solsystem finder vi i asteroidebæltet, der ligger mellem Mars og Jupiter. Så asteroidebæltet ligger herimellem. Og Mars tyder på, at asteroidebæltet egentlig skulle have været en lille planet. Og så kan man selvfølgelig også komme ind på, hvorfor det egentlig er, at vi har dag og nat her på jorden. Og det skyldes, at jeg sagde før, at jorden roterer omkring sin egen akse, og det tager 24 timer. På den ene side af jorden, der vender ind mod solen, der er det dag, mens den side, der vender væk fra solen, der er det nat. Og hvad jeg ikke er kommet ind på endnu, det er vores måne, som er den eneste måne, vi har i vores solsystem. Og månen siges at have 4 faser, der ligesom defineres ud fra månens placering i forhold til solen og jorden. Og en af de 4, man kan sige, at nymånen, hvis jeg lige skal tage de 4 faser, så er nymånen den ene fase, og her ligger månen mellem jorden og solen, og dens mørke side vender derfor mod jorden. Og så kan månen være i en tiltagende fase, hvor man fra jorden gradvist skal se en større og større del af månen oplyst af solen. Så kan man snakke om en fuldmånefase, hvor jorden ligger mellem månen og solen, og set fra jorden er jorden oplyst af solen.
Og så kan månen være i en aftagende fase, hvor man på jorden gradvist kan se en mindre del af månen oplyst af solen. I forlængelse af disse månefaser skal man snakke om solformørkelser, så opstår, når månen i sin bane rundt om jorden er i fasen nymåne, og samtidig befinder sig direkte mellem jorden og solen. Her står månen i vejen for solens lys, og det betyder, at solen kaster en skygge et sted på jordens overflade. Et tilsvarende astronomisk naturfænomen er måneformørkelse, og her er det jorden, der kaster skygge på jorden, altså det omvendte naturfænomen, kan man sige. Jeg vil også gerne snakke om vendefase og polarfase. Først og fremmest en vendefase er betegnet på den breddegrad, der er den nordligste eller sydligste, hvor den solingen kan stå som og synes er et punkt på himlen, lige over personen, der observerer. Man kan sige, at solens vendefase, kraftens vendefase og solens vendefase, de ligger på 23,5 nordlig og sydlig breddegrad, og det er jo det samme antal grader som jordens rotationsakse fælder. Og netop på grund af, at jordens rotationsakse fælder 23,5 grader, det er grunden til, at vi har årstider på jorden. Så man kan sige, at når årstiden skifter, så hænger det sammen med, at jorden hele tiden den flytter sig i forhold til solen, og samtidig med, at jorden bevæger sig rundt om solen, bevæger den også om sin egen akse, som jeg sagde før. Og den her akse hælder 23,5 grader, og på grund af denne hældning, så skifter den nordlige og sydlige halvkugle til at pege mod solen i løbet af jordens kredsløb om solen, og det er det fænomen, vi oplever som årstid. Og så kan man sige, at når jorden befinder sig i den del af sin bane, hvor den nordlige halvkugle peger mod solen, så får vi mere sollys i løbet af døgnet. Og den ekstra solenergi varmer jorden og luften op, og det bliver dermed forår og sommer. Et halvt år senere, kan man så sige, der er jorden nået om på den anden side af solen, på grund af rotationen, og nu er det den sydlige halvkugle, der peger lige mod solen, mens den nordlige halvkugle ligger i skyggen. Og derfor bliver det forår og sommer i Australien og Sydamerika, mens vi her i Danmark, ja, vi har efterår og vinter. Så hvis jordens akse ikke hældede, jamen så vil man sige, og så vil vi få den samme mængde solstråling hver dag, året rundt. Og så vil jeg gerne slutte af med at snakke om polarkredse. Og polarkredse, det er betegnelsen for den breddegrad, der ligesom danner grundlaget for fænomenet midnatssol. Og man kan sige, at nord for grænsen, der går solen på en eller flere dage om sommeren aldrig ned. Og det er det, der er midnatssol. Og jo længere nordpå man kommer, jo flere dage oplever man med midnatssol. Mest udtalt er det på Nordpolen, hvor solen er på himlen halvdelen af året. Altså det er nærmest konstant. Og man kan sige, at polarkredsen ligger på 66,5 grader nord, og der er det omkring 2.600 km